Det var så nemt, det var Spillertid. Nej. Nej, det kan jeg godt stå omkring 72. Spillertid. Det var flot, flot. Ja, det var en kommende. Hvad? Apropos gas, ja. Giver tid. Giver tid. Jo. Ja, flot. Det var en bagslag. Det synes jeg. Ja. På den. Den har ikke rundt på den her. Ja, rigtig. Og på. Ja. Flot. Tak, det var jeg også. Det var god. Hvad er det, som er 9 for? 8,5. Det får jeg ikke. Nej, det får ikke. Så er det en 20 gange det. Vi har vores eget pointsystem. Super. Det er tid. Og spille, så er jeg rigtig. Okay, det går ikke nu. Det er tid. Så. Super. Ja, flot over. Det er tid. Ja, det gør den, ja. Super. Hold kæft, det var god. Det var super. Så indtil videre, så skal det gå meget alt, og det kommer med i køren. Ja, Jamen, det er han var banen. Men jeg tror ikke rigtig sige noget. Jeg har ikke stemt på det her. Jeg synes, det her det er utroligt flot. Det synes jeg fandme også, der er. Der er måske et skridt, måske lige fint. Ja. Ja, men ellers andet, det kører bolden er flot. Værsen er flot. Halvkløben er god. Det forløb ud op kommer rigtig godt. Den står flot en lang der foran. Altså, den skulle have kraften i den og svarede også. Hold den op. Hold den op. Flot det der. Giv tid. Okay. Ja. Men der er helt andet, Svend. Hun er meget mere tilpas, Svend. Meget tilpas. Ja. Det er det. Tak. Det er det. Og så vold tilbage. Og så travegang. Og så bare det igennem en øgning. Og så om lidt. Det er der, hun plejer at tage for øjnene. Og det kan jeg godt forstå. Det får hun bliver træt. Ja. Så lægger tid. Det er tid. Ja. Den var der. Han var der bare. Ja. Godt, super gang. Jeg skal ned langs siden, ja. Jeg tror, man tager dem lidt mere. Den er fin, den her. Ja. Jeg skal på en.
næsten, ja. Rigtig er nemt. Og så er man overskud, hva'? Ja? Ja, ja, så er man så overskud, man har. Ja. Super godt, det her. Så er man nok 69,5. Ja, det vil jeg være lidt, det vil være lidt sødt, fordi at så er det svært. Der er det jo næsten ud, ikke også? Ja. Jamen, jeg er forberedt på det. Det er ikke klart. Men vi kan bare sige, Det var det er godt. som vi sagde hjemmefra. Ja. Hvis det var en god tur, så kan vi ikke gøre mere. Nej, det kan man ikke. Ikke også? Altså, Nu skal jeg dreje rundt, du gør. jo. Men altså, Ja, jo. Giv dig rundt fra. Skridt. Ind fra. Super! Hey! Så skal jeg lige